Når man skal lære at kende forskel på hendes og sin, skal man finde ud af, hvad det er, der tilhører hvem i sætningen. Oftest så kan begge dele nemlig være grammatisk korrekt, men man skal altså kigge på betydningen af sætningen. Hvis vi nu kigger på den første sætning her, så står der: Anne tager på date med henholdsvis sin eller hendes kæreste. Kigger vi på betydningen af sætningen med sin, står der: Anne tager på date med sin kæreste. Altså tager Anne på date med sin egen kæreste. Står der i stedet for: Anne tager på date med hendes kæreste, er det altså en andens kæreste, Anne tager på date med. Og det er måske ikke helt så heldigt. Vi prøver at samle den her sammen og tage et andet eksempel. Som en test, så kan man nemlig henholdsvis indsætte en anden og sin egen. Når betydningen er rigtig med en andens, så skal man skrive hendes. Når betydningen er rigtig med sin egen, skal der stå sin. Vi tager et eksempel med Sofie. Sofie fik lov til at låne sin eller hendes nye cykel. Her kan man altså sige, Sofie fik lov til at låne sin egen nye cykel. Hvis det er den betydning, man vil have, skal der altså stå sin. Er det i stedet for, Sofie fik lov til at låne en andens nye cykel, skal der i stedet for stå hendes. Vi tager lige et eksempel mere. Den her gang med Jeppe, som gør, at det er en hans, vi snakker om. Jeppe stjal sin eller hans jakke og gik hurtigt sin eller hans vej. Vi starter lige med den første. Siger hele sætningen. Jeppe stjal sin egen jakke og gik hurtigt sin egen vej. Er det det, man mener, der skal stå, skal der altså stå sin. I det andet eksempel. Jeppe stjal en andens jakke og gik hurtigt en andens vej. Er det altså hans, der skal stå. Som man nok kan høre her, så er der lidt et problem, fordi at man ikke skal bruge det samme i hele sætningen. Altså vil den korrekte sætning være: Jeppe stjal hans jakke og gik hurtigt sin vej. Altså er det en andens jakke, men det er Jeppes vej.